towing the Trinitus with a fun cup. Or trying to. Yeah. Den er ikke ude at sluppe. Hvor slipper jeg hen? Den der knap. Ej! Ja, min vingetip, den knækker sgu. Nej! Misten lige flyvfart. Jamen, du er steget for hurtigt. Hvad siger du? Jeg siger, du er steget for hurtigt, så... Nå, men nu fik jeg herned. Jamen, snoren gik i. Ej, pis! Yeah.